Shala, du debuterer i dag for Lyngby. Hvordan var det? Nej, det var dejligt at debutere. I hvert fald efter lang skade nu, over 3 måneder, så det var dejligt at være på banen igen. Og det blev desværre til et nederlag. Hvordan oplevede du kampen, både fra bænken af og da du selv kom på banen? Nej, vi startede lidt tungt i begyndelsen af matchen og slapp ind 2 enkle mål. Men så kom vi også i andre omgang, og det blev mye bedre. Og til de Lyngby-fans, der ikke har fået fornøjelsen af at se dig så meget på banen endnu, hvad er det, de kan forvente fra en spiller som dig? Nej, det kommer det. Jeg må bare komme mig i god form nu efter skaden, så får jeg vist mine kvaliteter til fansen og alle rundt. Ja, og i kampen i dag, der kommer du ind, mens I bagud, og skal være med til at forsøge at skabe det her pres. Hvorfor er det ikke helt lykkedes jer at få udlignet? Nej, vi lykkes med et mål. Men desværre skulle vi haft kanskje en straffe til, og kanskje et mål til. Men sådan er fodbolden. Det var lidt stang ut i dag, og vi får håbe at næste kamp bliver mye bedre.